nærmest fødselsstemning på Christiansborg lige nu. Der er meget få ting, jeg går mere op i valg. Måske min børns fødsel, men det er også på den skala. I morgen eller i overmorgen, så tror de konservative Mette Abildgaard og alle andre politikere, at Mette Frederiksen nedkommer med et folketingsvalg. Men det kunne også være lige når hun går på talerstolen. Vi er med for Folketingets åbning lige om lidt. Varmechecken luner i de forkerte lommer. Jeg aner det ikke, du. Jeg kan simpelthen ikke forstå det, hvorfor vi har fået hernede. Kunder i 21 varmeselskaber, som Hashøj Kraft Varmeforsyning, har fået en check at lune sig på, selvom deres varmeregninger faktisk er faldet. Og så til usædvanlig tale fra Kreml. For her indrømmer talsmanden for det russiske forsvarsministerium nemlig, at det lykkedes fjenden med overvældende kampvognsenheder at slå de russiske styrker tilbage. Hvad er det, der sker i Rusland lige nu? Det ser vi på sidst i den her radioavis. Jeg hedder Niels Christian Lang. Men vi starter altså herhjemme på Christiansborg. Det er nemlig første tirsdag i oktober, og dermed Folketingets åbningsdag. Men det er på ingen måde, som det plejer. For der er nærmest kun én ting, der fylder, og det er, udskriver statsminister Mette Frederiksen valget i dag eller i morgen, eller politikerne på Christiansborg er i hvert fald klar. Folketinget er åbnet. Men denne gang i et lidt andet lys end normalt. Det bliver en fuldstændig sindssyg uge, hvor der forhåbentlig bliver udskrevet valg. Ja, for som konservativs politiske ordfører Mette Abildgaard siger det her, så skal vi nok regne med, at valget bliver udskrevet i løbet af de næste par dage. Hvis ikke, så har de radikale nemlig troet med at vælte regeringen, og det stod allerede klart lige før sommerferien, da partiets politiske leder, Sofie Carsten Nielsen, sagde sådan her. Når vi kommer tilbage fra sommerferien, så skal der udskrives valg. Og det skal der senest, når Folketinget åbner igen i oktober. Og efter en sommer, der har budt på 20-startet valgkamp og politiske udspil til højre og venstre, ja, så er der kun i dag og i morgen tilbage, hvis statsministeren vil undgå et mistillidsvotum. Men det ultimatum og den timing falder ikke i god jord hos Enhedslistens politiske ordfører Mai Villadsen. Jeg synes måske, det er lidt uklogt i virkeligheden at udskrive valg i så alvorlig en situation, men det har radikale jo ligesom besluttet sig for, at de vil tvinge igennem. Omvendt ser det ud i den blå opposition. Så nu går vi og venter på det. Siger her den konservative statsministerkandidat Søren Pape Poulsen. Alle er jo forberedt til tænderne, for vi har vist et stykke tid, der kommer valg. Vi går bare og venter på, at hun siger ordene. Og så kommer Folketingets åbning altså lidt i anden række, mener Mette Abildgaard. Der er meget få ting, jeg går mere op i valg. Måske min børns fødsel, men det er også på den skala. Og her til sidst hørte vi altså Mette Abildgaard, det var Josefine Fakter og Olivia Høj, der havde kigget på den begyndende valgtummel. Og det er ikke kun inde i Folketingssalen, at der lige nu er gang i den. Det er der også på pladsen ude foran Christiansborg. Her er der nemlig anmeldt intet mindre end 17 forskellige demonstrationer. Og midt i skoven af banner og buråb, der står du, reporter Daniel Myhrup. Ja, det er nemlig rigtigt. Og sidste år, der var der i øvrigt 12 demonstrationer anmeldt, så der er også gået inflation i den slags ting her. Og jeg vil sige, fordi at de er gået i gang inde bag folketingsmurene, så er det ikke lige så vildt her, som det har været hele dagen igennem. For der har ved Gud været brag på. Der har virkelig været mange, der har råbt og skræget og spillet musik og prøvet at fremføre deres. Og der var sågar lige kanonslag der. Og folk har forsøgt at komme ud med deres budskaber. Nogle af dem, det er Center for Magtanalyse, hvor jeg har dig her, Ditte Bjerregaard. Du leder der. I har demonstreret imod kvindedrab. Hvorfor kommer I lige præcis i dag? I kan jo demonstrere alle andre dage også. Det er vigtigt at sætte fokus på vold og kvindedrab hver dag, alle årets dage. Men i dag er vi her, fordi vi er nødt til at sætte fokus på, at der allerede har været 10 kvindedrab i år 2022. Det er altså 10 kvindedrab for meget, og vi kan sagtens forebygge det. Så det er derfor, vi er her i dag. Vi sætter fokus på, hvordan vi gør. Og i modsætning til sidste år, så har der simpelthen været hegn, der skulle adskille demonstranterne fra politikerne. Føler I, at I er blevet hørt i dag? Jeg føler, at politikerne høres hele tiden, men jeg er i tvivl om, hvad de gør med det, vi siger til dem. Det er det, der er problemet, og det er derfor, vi står her på en dag som i dag, så de kan se, at vi er her. Ditte Bjerregaard, tak skal du have. Så kan jeg lige slutte af med at fortælle, at det har været et væld af forskellige holdninger, der er blevet fremført her i dag. Både venstreorienteret, højreorienteret og så nichesager. Der har virkelig været mange demonstrationer her foran Christiansborg i dag. Og med også fra Christiansborg har jeg nu vores politiske korrespondent Christine Kortsen. Og der får jeg så at vide, at Christine Kortsen måske ikke helt er nået ned til det studie, vi har på Christiansborg. Vi prøver at se, hvor langt hun er kommet, om hun
løber videre. Vi vender tilbage til Christine Korsen lidt senere, og så vender vi os til gengæld mod hullerne i det danske forsvar. For det danske søværn er ikke i stand til at opspore og bekæmpe russiske ubåde i de danske farvande, medmindre de sejler rundt i overfladen. Sådan lyder det nu fra søværnet, og det gælder både i Østersøen, men ikke mindst omkring Grønland og Færøerne. For udstyret er for gammelt, siger Carsten Fjord Larsen, der er chef for søværnet. Vi er begrænset, og det betyder, at vi har ikke det fulde overblik over, hvad der foregår under vandet i farvandene her. Og så velkommen til dig, Mads Korsager, forsvarskorrespondent her i DR. Altså, der blev jo i går fremlagt en noget dyster rapport om Danmarks sikkerhedspolitiske udfordringer i kølvandet på Ruslands invasion af Ukraine. Og den pegede jo blandt andet på, at overvågningen i Arktis skal skærpes. Men er det overhovedet muligt at overvåge mere og bedre, end vi gør allerede med det udstyr, vi har til rådighed lige nu? Jamen, det er en udfordring. Altså, skibene er gamle, maskinrummene er simpelthen ikke blevet moderniseret, og det betyder, at de ofte skal tages ud af patruljeringen omkring Grønland og Færøerne for at blive repareret. Og samtidig ja, så har forsvarets opgaver i de seneste mange år været skræddersyet til at lave missioner i udlandet. Hæren har været i Irak, Afghanistan og søværnet. De har blandt andet bekæmpet pirater. Og det betyder så, at lige præcis det udstyr, man skal bruge til at finde ubådene, ja, det er i den periode, det er blevet sparet væk. Blandt andet fordi, at der var ikke brug for det til at bekæmpe pirater. Men hvorfor så ikke bare kaste håndklædet i ringen og så lade nogle af vores allierede, USA for eksempel, rykke ind over til overvågningen? Det er lige præcis det, man risikerer ved ikke selv at gøre det, men spørgsmålet er, om et land, der ikke kan hævde sin egen suverænitet, egentlig kan se sig selv i spejlet. Det er i hvert fald det, eksperterne siger. Og så er det faktisk heller ikke i Danmarks interesse at lade andre løse opgaven, fordi hvis Rusland eller Kina eller andre ser, at der pludselig sejler en hel masse amerikanske krigsskibe rundt i danske farvande, ja, så flytter de måske også bare flere krigsskibe til, og det kan virke konfliktoptrappende. Og sådan lød det her fra vores forsvarskorrespondent Mads Korsager. Så trykker jeg lige på den her, og så håber jeg, at Christine Korsen i mellemtiden er løbet ind i vores studie på Christiansborg. Christine Korsen, det handler jo altså nu igen om Folketingets åbning, og om Mette Frederiksen udskriver valg eller ej. Hvis der skal peges på en dag, så sætter mange deres lid til i morgen, og ikke i dag, hvor hun altså ellers har ordet i statsministerens åbningstale. Hvorfor ikke bruge den lejlighed til lige at sige, så er der valg? Men åbningstalen er i virkeligheden ikke så egnet, fordi at det er jo sådan en institution, der fremgår af grundloven. Der ville hun ikke kunne holde sådan en meget politisk tale og sætte rammen for, hvad hun gerne vil gå til valg på. Det kan hun bedre gøre, hvis hun holder et pressemøde i morgen og fremlægger det valggrundlag, som hun synes, at regeringen og Socialdemokratiet skal gå til valg på. Og så har hun jo også en hel dag i dag med fokus på hende. Den kan hun jo lige så godt tage med. Jo, men alligevel, altså hvad kan vi bruge sådan en åbningstale til, når vi ved, at der formentlig alligevel bliver udskrevet valg i morgen eller i overmorgen? Ja, det kan man sige, men nu står der i grundloven, at der skal holdes en åbningstale, som Bertel Haarder, som aldersformand, også gjorde opmærksom på, at det skal der altså, selvom der skal være valg. Og så kan Mette Frederiksen selvfølgelig også bruge den til at tale til danskerne og fortælle noget om, hvordan hun ser situationen i Danmark lige nu, med jo både en økonomisk krise, mange mennesker, som har svært ved at betale deres regninger, og en udenrigspolitisk og sikkerhedspolitisk krise. Så på den måde kan hun jo godt bruge talen, selvom hun ikke direkte udskriver valg. Lød det her fra Christine Korsen med os fra Christiansborg. Og så ikke mere Christiansborg i den her omgang. Ukraines hær gør fremskridt i to af de fire ukrainske regioner, som Rusland ulovligt har annekteret. Blandt andet har ukrainske styrker tilbage erobret territorium i Kherson-regionen i den sydlige del af Ukraine. Det bekræfter det russiske forsvarsministerium. Med sine overvældende kampvognsenheder er det lykkedes fjenden at kile sig ind i vores forsvar i området omkring Zolotabalka og Oleksandrivka, lød det her mandag fra det russiske forsvarsministeriums talsperson. Og Mathilde Kimmer, du er DR's Ruslandskorrespondent. Det er jo ikke særlig ofte, at vi hører Kreml erkende nederlag i krigen i Ukraine. Hvad siger udmeldingen fra Rusland her om situationen i Ukraine lige nu?
Den her udmelding kommer jo på kant af 2-3 uger, hvor vi har set ret markant fremgang fra Ukraines side. Og jeg tror, at man også er nået til en erkendelse af, at man kan ikke spise egen befolkning af med at sige, at det her det er sådan en taktisk omstrukturering af vores styrker, som man så, da det var oppe i Kharkiv-regionen. Nu er man simpelthen nødt til at stå ved, at der er nogle tilbageslag. Men samtidig så er Rusland jo så i gang med at indkalde mindst 300.000 mand til den russiske hær. Sådan en udmelding giver vel ikke ligefrem lyst til at drage i krig, så hvordan går det med mobiliseringen? Det er i hvert fald sådan tosidigt, fordi på den ene side ser vi jo, at der formentlig er mindst lige så mange, altså mere end 300.000, der er rejst ud af Rusland for at komme væk fra mobiliseringen, men omvendt siger det russiske forsvar, at man nu har opnået det her. Det, der er vigtigt at holde fast i, det er, at det giver utrolig stor uro og nervøsitet i det russiske samfund, den her mobilisering, og det er, at man ikke ved, hvem det er, der vil blive plukket til at tage i krig. Og senest har de været nødt til at melde, at de udskyder indkaldelsen af de værnepligtige i år. Det har man om foråret og om efteråret, og man er simpelthen nødt til at skyde det en måned og indkalde de her nye unge mænd, formentlig fordi man ikke har faciliteter til at træne flere. Lød det her fra Mathilde Kimmer. Varmesækken, den skulle hjælpe hårdt trængte mennesker med at komme igennem energikrisen, men nu viser nye tal, at kunder hos 21 fjernvarmeselskaber har fået penge, selvom prisen på deres varme ikke er steget. Hos Hashøj Kraftvarmeforsyning på Vestjylland er formand Ole Worm overrasket over, at nogle af hans medlemmer har fået en check. Jeg mødte nogle af naboerne her på vejen, og så gik de sådan og smågrinede. Så siger de til mig, har du også fået varmesjek, Ole? Nej, det har jeg ikke, men det har I vel heller ikke? Jo, jo. Og det kom i den grad både bag på formanden og naboerne. Det kunne de heller ikke selv forstå, at de skulle have varmecheck, for vi har jo billig varme her i Hershøj. Faktisk koster det kun 15.000 kroner om året at opvarme et almindeligt hus. Og varmeregningen er faldet de sidste 2 år. Fra 20 og så frem til 22, så er det næsten en halvering. Og selvom formanden under sine medlemmer en varmecheck, så mener han ikke, at de burde have den. De har så billig varme i øjeblikket, og der er jo andre i samfundet, der har meget mere behov for at få de her penge. Siger Ole Worm, som undrer sig over, at Hashøj Kraft varmeforsyningskunder overhovedet kan få en varmecheck. Jeg forstår det simpelthen ikke. Der må være nogen, der har lavet nogle gevaldige regnefejl. Og det har ikke været muligt at få en kommentar fra klima- og forsynings- og energiminister Dan Jørgensen, muligvis fordi han er med til Folketingets åbning. Men det var Søren Nielsen, der havde set på den sag. Og så skal vi til en verdensrekord, der måske i fremtiden kan hjælpe lidt på varmeregningen. For i morges der blev en 17.000 ton tung platform sat ud i Nordsøens Tyrefelt. Udover at det er det tungeste kranløft, der nogensinde har fundet sted til søs, så er det også den sidste vigtige brik, der manglede for, at Danmarks største naturgasfelt kan komme op og køre igen. Anlægget blev taget ud af drift for 3 år siden for at blive renoveret, men inden stod Tyrefeltet for omkring 90% af naturgassen i Danmark. Og med platformen på plads er der udsigt til, at vi kan forsyne os selv med gas igen fra vinteren næste år. Hvilken betydning får det så, Camilla Fagholt Løfvald? Jamen, som du siger, Niels Christian, så er platformen på plads, men det kan jo først rigtig begynde at sende noget gas ind til de danske kyster til vinteren næste år. Og det her handler jo ikke kun om gas. Det handler i høj grad også om sikkerhed. Trine Willumsen Berling, du er seniorforsker her hos Dansk Institut for Internationale Studier. Hvor vigtigt er Tyrefeltet? Jamen, Tyrefeltet har historisk set været et meget, meget vigtigt felt for Danmark. Det har været garanten for, at vi nærmest kunne være selvforsynende med gas helt frem til 2019, hvor man blev nødt til at tage det ud af drift. Og i den situation, vi står i nu, hvor vigtigt er det så? Jamen, det er jo vigtigt, fordi vi står i en energikrise, hvor vi fattes gas, kan man sige. Men Tyrefeltet er et ret lille felt. Det er omkring 2,8 milliarder kubikmeter gas, det kan producere. Og Danmark bruger lige omkring den størrelsesorden. Så det ser jo godt ud på papiret, men gas bliver jo ikke bare sendt ind til Danmark for at blive brugt i Danmark. Det ryger ud i det store europæiske net. Så vi skal jo først lige købe det, før vi kan komme til at bruge det. Og fra gas til frisk luft, Louise Gade. Ja, vi har gang i en dag med skyerne. Det er en dag i skyernes favør. Der ligger en smule regn over Sjælland. Men generelt så er det en tørværsdag, vi har gang i. Den smule regn, der måtte komme, er hurtigt overstået.
14-17 grader får vi, og så tiltager vinden i dagens løb. Det bliver en let til frisk vind fra syd og sydvest ved vestkysten op til en hård vind. I løbet af natten kommer der så en front forbi, og det kan give noget regn til de nordlige landsdele. Det var Radioavisen, redigeret af Peter